Vi har taget Yaras grå schæfer med ud at køre, og det var en af deres store udfordringer, eller en af hans store udfordringer, det var det her med at køre bil, at han skulle jage alting. Nu kan I lige se, han ligger derom, hvis I kigger. Han skulle jage alting, og han er også øjensynlig lidt stresset nu. Det her det er den aller første tur, jeg er ude at køre med ham, og vi har kørt 300 meter, altså lige kom op på vejen. Ikke? I kan se, jeg giver ham lige en godbid, sådan der. Lige så stille og roligt, simpelthen bare for at belønne ham for det, han gør. At han ligger der. Alt det her jagen, det er jo det, han gjorde i bilen. Han jager jo simpelthen den ene og den anden, og fugle og mennesker og katte og hunde og hvad som helst. Og det, vi har trænet, det er jo ikke bil, for det er første gang, han sidder her. Men det, vi har trænet, det er jo det, der var problemet. Det var jagten. Så han havde jo også sin bidering, kan I huske den? Han skulle bide i den. Den har vi omprogrammeret, den her bidering, til at det ikke fordi, du ikke må have den, må du gerne. Vi sætter bare struktur på en leg, der hedder, at du kan hente den over et godbidstræ. Det er der, vi er kommet til lige nu. Og så skal han i øvrigt lade den ligge, når den bare bliver kastet eller sparket til. Og det vil sige ting i bevægelse. Det samme gælder bolde, det samme gælder dummy, det samme gælder blade, det samme gælder alt muligt. Og det, I kan se, det er, at han kigger på mig hele tiden. Og det gør han ligesom for, Henrik, har du styr på, og hvad skal jeg egentlig? Altså, han spørger egentlig om, hvad det er, han skal. Ikke? Men vi har jo gået og trænet alt det her. Og det vil sige, det har vi jo gået og trænet til, at vi skal bruge det i, at når vi kører bil. Fordi det er jo ikke sjovt, der kører en bil forbi der. Det er jo ikke sjovt, at der han jagter alle bilerne. Det skal han heller ikke. Eller menneskerne, eller hundene, eller hvad ved jeg, inde i bilen. Så her der kan han udmærket kigge ud. Det skal han også have lov til. Fordi jeg har en idé om, at hunde skal jo kunne se det, som de ikke skal reagere på. I stedet for bare at gemme dem helt væk. Det er en stor fejl, vi laver det der med. Så putter jeg også hunden ud i gangen, når den, du ved, og så er døren lukket. Og det vil sige, så bliver det faktisk mere en straf, end det bliver en læring. Så jeg kan godt lide, når det er, at de godt kan se, hvad det er, der foregår. Det vil sige, jeg bruger et børnegitter, i stedet for at bare bruge en dør. Du ved, hvis det nu var et rum, at den skulle være i. Den kan sagtens se os, og sagtens være. Det gør den mere rolig. Og nu sidder han bare der lige så stille og roligt. Jeg belønner ham i ny og næ, og det kan jeg godt, fordi det har jeg gjort mange gange, når jeg kører bil. Ikke med ham, men med alle mulige hunde, også med min egen. Og han er øjensynlig lidt stresset. Det er han. Det kan I se på... Tungen er ikke mørke, lilla eller rød eller noget, men han, den hænger stadig ude, og det er klart, det her det er jo, det er jo i starten, kan man sige, af den her træning. Ikke? Så bare lige for at vise, at alt det, vi gør ved siden af, I hører mig 1000 gange sige, lad nu være at gå direkte på jeres problem. Altså, min hund kan ikke være alene hjemme. Hvordan skal jeg træne alene hjemme? Du skal overhovedet ikke træne alene hjemme. Du skal træne alle mulige andre ting. Og det er det, jeg altid prøver at fortælle jer. Og nu vil jeg bare gerne vise det og sige, jeg har ikke trænet bil med Yaros før nu. Det er jo det, jeg gør nu. Og en gang imellem, så får han lige en godbid, og jeg behøver ikke engang kigge om til ham, fordi han skal nok finde den i min hånd, ikke? Og når vi kommer frem, så har jeg besluttet mig for, at jeg skal bare lige ned og hente nogle hestepiller, og så vil jeg træne det her. Og når jeg henter de hestepiller, han skal ikke engang ud af bilen, så er han der, og det tager halvanden minut, så er jeg ude igen, og så kører vi hjem igen, og så kommer han ud, og så går vi en lille tur derhjemme. Og det er sådan, at jeg har tænkt mig at træne ham, lige så stille og roligt omkring det her, at det at køre bil er en mulighed for at opleve noget. Det er ikke sikkert. Altså, det er ikke sikkert, du skal alt muligt. Det er ikke hver gang, du skal til træning eller alle mulige andre sjove ting. Det er også nogle gange, så skal du bare med. Og det er også en måde at være sammen på. Men det er jo en god måde, fordi hunden vil gerne være sammen med dig. Den er sammen med dig. Men, og bare dit jeres samvær er jo fint. Det behøver ikke altid foregå alt muligt. Bare det, vi er sammen, det kan være, det er rigeligt en gang imellem. Så jeg giver ham lige en godbid mere her, sådan der. Så det er sådan, vi gør det. Lige så stille og roligt. Lad være at gå direkte på din udfordring. Tag den i, hvad er det, der udløser det. Det, der udløser det i hans tilfælde, det er jagten, og det er det også med dig, hvis din hund den står og jager alt muligt ude på vejen. Så er det jagten, og det er jagten, der skal trænes ud af hunden, at alt, hvad der er i bevægelse, har ingen værdi. Og det gør man, det kan I jo se, hvordan inde på vores VIP, hvordan jeg gør med ham, og hvordan jeg gør med alle mulige andre hunde. Så det er bare det. Så god træning til jer andre. Det var bare en lille teaser til omkring jer også, ikke?